Som arkitekter står vi med nogle muligheder for at komme med nogle løsninger til de problemer, vores samfund står overfor. Hos Nord Architects har vi i en lang række år arbejdet med sundhedsområdet, og vi har set tilstanden af det blive værre og værre. Det problem, vi står overfor, det er, at vores velfærdssystem er under pres. Vi får en højere grad af ældre, vi får en stor grad af demografisk forandring i vores samfund, når vi tænker 20-30 år fremad. Så vi er nødt til at gentænke, hvordan sundhed integreres i vores boligområder. Det vi hos Nord Architects har prøvet at arbejde med i det her projekt, det er en integrering af boligpolitik og sundhedspolitik. Der er 1 million mennesker, der bor i det almene. Det vi ved fra Syddansk Universitet er, at der er en højere grad af sygdomme, der er en højere grad af ensomhed i de her områder. Og det er i de her områder, man kan se den ulighed, der er blevet skabt i vores sundhedssystem stærkest. Nord Architects har lavet 4 cases. De 4 cases er i 4 forskellige skalaer og beskæftiger sig med nære sundhedsydelser på 4 forskellige måder. I de 4 cases arbejder vi med både forebyggelse, behandling og rehabilitering. Så det vi har prøvet, det er at programmere de her steder med nye funktioner, som et lokalt lægehus, en sygeplejerskekonsultation, men også med genoptræning, med nudging til træning, fælleskøkkener, alle mulige fælles funktioner, som vil kunne gøre, at man arbejder også med den her ensomhedsagenda samtidig med. Vi ser de tomme almene boliger som en kæmpe ressource, som de her kommuner kan komme ind og bruge strategisk til at understøtte den nære sundhed. Det har tidligere været en strategi at rive ned, men vi vil hellere genbruge og omstrukturere, så vi bruger ressourcerne rigtigt i forhold til klimadagsordenen. Det vi foreslår, det er at gå ind og løse de her problemer med at skabe nære sundhedsydelser ved at komme med forslag om samarbejde mellem kommune og det almene på nye måder, implementere nye funktioner, understøtte en udvikling, som fremadrettet vil gøre de her områder til nogle nye steder, ikke bare for det almene selv, men også for det omkringliggende samfund.